Solcellen er bygget op af to forskellige siliciumplader, som ligger oven på hinanden. Silicium danner krystaller. På billedet er 4 atomer, som har 4 elektroner uden sin skal. Elektronerne er vist som de røde prikker. Den øverste silicium er en N-type. Det vil sige, at de to grønne atomer er nogle siliciumatomer, der er byttet ud med fosforatomer og har 5 elektroner i deres yderste skal. Den nederste af siliciumpladerne er en P-type. Det vil sige, at de orange siliciumatomer er byttet ud med poratomer og har 3 elektroner i den yderste skal. Når de to siliciumplader bliver lagt sammen, vil de overskydende elektroner fra den øverste fylde pladser ud i den nederste plade. Nu er den øverste plade positiv, fordi den har afviret elektroner. Den nederste plade er negativt ladet, fordi den modtager elektroner. På grund af de forskellige ladninger dannes der et elektrisk felt imellem pladerne. Når solens lys rammer solcellen, kan et atom, som rammer grænsepladen mellem de to plader, slå et elektron løst, som befinder sig i det elektroniske felt. På grund af ladningsforskel vil elektronerne i den nederste plade bevæge sig op mod den øverste. Hvis man kobler en ledning til den øverste og nederste plade, vil elektroner gå igennem og udjævningsforskellene, så jævnstrøm dannes. Jo mindre sollys der er, jo mindre strøm vil der dannes. Hvis man kobler et opladeligt batteri til solcellepanelet, lades det op, når der er sol, og kan dækkes, når der ikke er sol.